Hej, jeg hedder Pelle. Og jeg hedder Hej. Hvad skal vi lave? Vi skal lave film. Okay. Og det er sommerferie, men jeg ved godt, det er lidt koldt, ikke? Ja. Okay, så laver vi en film. Men hej, prøv. I dag skal vi lave sådan noget, der hedder spring bomber. Vi har altså ikke købt nogen rigtige bomber, så vi bruger sgu bare det der juice noget. Så okay, prøv. Man gør sådan, at man er klar til at springe på den, og så... Men det er fordi, altså der kender nogen, der er meget stærkere end mig. Så derfor kan det sige meget mere højere bang. Okay, så... Men jeg kender en, der hedder Jesper. Og han er meget smart, for han er simpelthen så stærk. Altså det er helt vildt. Så nu kommer han, hvis han skal træde om på den der. Han har en Bigfoot. Ej. Kom nu for helvede. Spring nu for helvede. Vi venter sgu på dig. Min øre for helvede. Okay, vi skal altså lige huske, at vi ikke bander så meget, ikke? Okay, det glemmer jeg sgu det hele tiden. Du! Vi skal ikke bande, vel? Hej. Hej. Hvad? Kan du se, der ligger en and dernede? Den der. Ja, tør du godt svømme på den? Jeg får det. Ikke svømme. Kan du tør da godt sidde på den, mens den svømmer rundt i søen? Jeg får det. Du får noget at drikke af mig. Okay, det er klart. Det vil jeg selvfølgelig gøre. Jeg ligger mig og soler. Se, Pelle, du skal give mig snart noget at drikke. Mindre, hvad sker hvis jeg falder i? Okay, nu skal der noget at drikke. Kan du ikke lige selv tage det? Øfris! Øfris for fire! Kom med, nu går vi lige ned til bålpladsen. Der er så spændende her, der sker noget. Hey, Hvad er det, der ligger der? Ej, se lige en gang. Hey, Pelle! Har du set det, der ligger der? Det er mig, der fandt det! Osvald, kom lige og kig. Det er mig, der fandt det her æg. Det er et kyllingeæg. Ja, jeg synes, det ser lidt underligt ud. Det er lige der for hekset kyllingeæg. Et mutant kyllingeæg. Osvald, har du set, hvad den er for noget? Et kyllingeæg. Nej, det er en skelet. Nej, det er et kyllingeæg. Et skelet. Kyllingeæg. Skelet. Kyllingeæg. Prøv at se, der har været en kylling kommet der, og en der, og en der. Det er en trækyllingeæg. Prøv lige at se, hvad er det? Hvad? Der er nogen, der har lavet en boplads her. Hey, jeg er en abe, så jeg er god til at klatre. Er du også en abe? Nå, jeg er også en abe. Så kan vi klatre. Ja, lad os gøre det. Ja. Klatre. Jeg er skide god til at klatre på. Bare se her. Jeg skal nok hjælpe dig, Pelle. Ja, det var et skide. Jeg klatrer langt op. Hvor kom du fra? Hvor hoppede du bare? Ja, jeg er jo også abe. Jeg er jo ikke spidser. Prøv lige. Kan du komme op her efter mig? Selvfølgelig. Jeg kommer hjem lidt. Altså, er jeg lidt bedre end Pelle? Nej, det synes jeg altså ikke. Kan du godt gøre sådan Det kan jeg. Selvfølgelig kan jeg det. Ja, det kan godt være, at du kan kravle hurtigt op, men hvad fanden hjælper det, når du ryger ned? Prøv at se, om du kan hoppe op til mig. Ja! Det faldt ned igen. Prøv lige igen. Sidste gang. Jeg er Pelle, jeg er verdensmester i at gynge. Se bare, hvordan jeg gynger. Og nu skal jeg gynge med et hold. Pas lige på, Osvald. Okay, I må godt komme med, men vi skal altså lige sætte os ordentligt fast. Men jeg kommer med. Ja, selvfølgelig. Men sæt jer lige ordentligt fast, ellers så ryger vi bare af. Ligesom. Hvis man lige spænder benene ind om her, sådan, og så husk at holde godt fast, så kan vi gynge rigtig højt. Jeg falder aldrig af en gynge. Jeg har nemlig lært at knude på mine hænder. Ej, hvor sejt. Kan Er du også det, Osvald? Du kan binde knude på kroppen. Ej, hvor sejt. På benene. Okay, nu sidder jeg også sådan lidt med knude på halsen. Er I klar? Sådan der. Den, der falder sidst er den bedste. Katangre! Okay, det er jeg med på. Vi kører. Hvad med jer? Jeg sidder altså rigtig godt fast stadigvæk. Hvad med jer? Nu bliver det eddermame vildt. Nu skal I se, hvordan man kravler op ad et træ. Nu er vi færdige med det her træ. Kom nu. Herfra kan man lige hoppe over på garagen.
Hey, hvordan kom du op, Osvald? Jeg har hoppet ligesom dig. Okay. Der er godt nok langt ned. Jeg ved ikke rigtig, om jeg tør hoppe. Hey, boy!